hvis man bliver ved noget, lad os sige, at man dvæler for eksempel ved en ubehagelig kropsfølelse, ikke også? I stedet for at kæmpe imod den, eller prøve at få den til at gå væk, hvilket er ikke accept, ikke også? Men hvis man i stedet for dvæler ved den, og er undersøgende overfor den, ligesom er rummelig i forhold til den, så har den det med ligesom at begynde at fade, ikke også? Blive mindre. Så det vil sige, og det er jo en form for accept, ikke også? Hvis du virkelig accepterer noget uforbeholdent, så vil det enten opløse sig, eller det vil få en anden betydning. Det er jo ikke alt, man sådan bare kan acceptere til ingenting. Men i samme øjeblik, du siger nej til noget, ja, og gør modstand imod det, og ikke vil have det, og ikke overgår det, og så laver du en sammentrækning. Du kan bare tænke på situationer, som du simpelthen bare ikke orker eller gider. Og så kan du simpelthen mærke i din muskulatur, i din energi, at noget det trækker sig sammen, sådan i en slags forsvarsberedskab imod det. Ja. Og der sker to ting, når vi trækker os sammen. Det ene det er, at vi forstærker smerte, fordi smerte er en sammentrækning, ikke også? Det er en slags psykisk krampe, ikke også? Og det andet, der sker, det er, at jo mere du trækker dig sammen energimæssigt, jo mindre bliver du, og jo større bliver dine følelser i forhold til dig. Det vil sige, hvis du trækker dig sammen, fordi du siger nej til noget og ikke accepterer det, så har det, du har det svært med, det med at blive større og større, ikke også? Du kan ikke rumme det, fordi jo mere du siger nej, jo mere bliver det til sidst det uacceptable, som kommer til at rumme dig, som tager dig, som kører dig rundt i managen. Hvorimod hvis du slapper af og accepterer noget, altså ikke sagt, men det er bare helt fint, det er ikke så meget det, jeg mener med det, det er mere sådan det som jeg kalder for suchness, altså hvis man er med det, så er det som om, altså sker der en form for afspænding. Og jo mere du spænder af, jo mere udvider din energi sig og din bevidsthed. Og hvad sker der så? Så bliver du større end, og så slipper du identifikationen. Fordi nu er du identificeret med det, som er større end følelsen, eller den fysiske smerte, eller hvad det nu måtte være. Ikke også? Så når vi trækker os sammen, forstærkning, smerten, identifikation. Vi bliver identificeret med det, som vi forsøger at undgå. Jo mere vi slapper af i forhold til det, kigger på det, er med det, dvæler ved det, jo mere slipper energien, jo mere udvider vi os, jo mere bliver vi større end følelsen. Jo mere bliver vi som bevidsthed, som nærvær, som lys, bliver vi større. Og så kan vi ikke rigtig, vi kan ikke være identificeret med noget, som nu er blevet sådan et lille område inde i os, som vi er meget større end. Så bliver det mere et objekt, end det er et subjekt. Så bliver subjektet ligesom det store, den store bevidsthedsoplevelse, ikke også? Så det bliver en udvidet værenstilstand, det bliver en egentlig bevidsthedsudvidelse. Og der kan vi ikke være identificeret. Så kan vi, og hvis smerten eller det uacceptable stadigvæk er der, så fylder det mindre i bevidstheden. Så er det mere sådan et hjørne i bevidstheden, eller hvor før der var det hele, det fyldte.